Hvor er det vigtigt, det kort der? Så har jeg ikke skid, mand. Fuck mig. Så må du starte med at... Fuck. Lager din der. Hvad så? Så er du snart... Og du har også lagt det der lager. Du kan føle det nu. Ja, det er lager, der er mest godt i deres spil. Han jumper bare. Jeg ser bare muligheder, men der er nemlig ikke nogen backup og hjælp. Altså, man får ikke hjælp fra andre. Og jeg har da lige været i en... Nej, det var så dig. Jamen, hvad fanden? Ja, det er med på det, jeg har rigtig meget. Ja. Og så er der fuck mig, og så er der fucket. Ja, det er jeg prøver på fuck guys. Og så er der fuck mig. Og det gik så godt. Jeg fik fucket det 2 gange. Ja. Nå, Det tror jeg. så har du gjort noget. Det er dig, for helvede. Er det mig nu? Ja, jeg har trukket kort ind. Fint. Det giver mig de røde tegninger. Nu. Jo. Hvad har du tænkt dig? Hvor er de røde tegninger? Nu skal du. Lage, du skal have mange mænd i Asien. Jeg har bare fundet Hvad mig. fanden snakker du om Lage? Du har sgu da voldsomt mange mænd i Asien. Ja. Du kan sgu da godt rykke Asien, mand. Så gør vi det næste gang, mand. Fuck de skide jabber, mand.